skal læse skal, du bliver fuld af charme. Ja, du stifter nok en klub, hvor de sidder med en lup for at se hinanden. Det bliver strengt for fanden. Kan du se det, Lisa? Vi andre kan også se det. Alle med i bilen, hvis du 100 meter går, er det tid til hvilen. Kræfterne er brugt op i din gamle slappe krop. Når baller hænger til en løftig trænger. Du skal ramme verden, så måske du kaffebrop, ikke mere med kværnen, og når